Okay, nej. Du bruger ikke kondom, eller hvad? Ej, Rasmus. Nå, men hvorfor vil du så ikke have den? Fordi jeg ikke gør mig, altså i... Du knaller ikke? Nej. Nå. Er du i cølibat? Ja. Hvor længe har du været det? Det ved jeg faktisk Sådan en uge eller sådan noget? Nej, Rasmus. Ja, det kunne godt være. Hov. Og I knaller ikke? Nå, det kunne godt være sådan noget... Jeg dør over mit liv lige Men det kunne det godt være. Det kunne da godt være. Okay. Hov, skal jeg lige tage mikrofonen ude på? Ja, måske sætte den her op. Jeg har ikke engang chat. Okay. Chat. Så gør vi sådan her. Med nu? Ja, lige præcis. Okay, fedt nok. Jeg skal... Nå ja, sorry. Ej, sorry. Tak, Patrick, fordi du synes, det er en fed stream. Svendsen, det første jeg gjorde, da jeg vågnede i dag, var at se dine Snap Stories. Så scrollede jeg lidt på din TikTok, og så kom jeg ind og så din stream. Jeg bruger 99% af min tid. Jeg ved godt, du joker så meget, Mathias, som jeg forgørt, altså. Når det her? Der blev helt sådan stille for ørerne. Men det er virkelig rart, Eller fordi jeg synes stille. virkelig, der har været meget sådan larm og altså musik og sådan noget der. Sådan, det har været fucking hyggeligt, men Men ikke så hyggeligt igen. Jo, det har været mega hyggeligt med os og sådan noget der, men jeg vil gerne videre et sted, hvor der er sådan lidt mere roligt-agtigt, så man kan slappe lidt mere af. Og sådan ikke blive mega overstimuleret af 70 milliarder lyde. Okay, men har du sådan et sted, vi kan tage hen? Skal vi lige vente med at gå ud i regnen? Jeg skulle lige at sige, skal vi lige stå? Okay, men vi kan godt gå herud, så lige få noget luft. Når der ikke halser af. Okay, det kan jeg måske så. Fordi nu er vi jo midt inde i Aarhus. Og vi kan jo også bare sådan gå lidt sådan og se, hvad vi ligesom kommer forbi. Men det regner bare. Det kunne bare være fedt, hvis man havde en plan til at gå et sted hen. Hvis vi alligevel skulle uden for regn. Altså, jeg er ligeglad med regnen. Men jeg tænkte bare med din make-up, der render og sådan noget. Ja, det var også lidt, jeg tænkte nemlig. Jeg kender jo bare ikke rigtig nogle caféer her, eller hvad hedder det nu? Nå, hvad vil du gerne da? Jamen, jeg vil, altså, er du sulten? Nej. Er du sulten? Okay, så vi skal have... Det er kun dig, der er sulten. Nej, jeg er ikke sulten. Nå. Men skal vi så finde sådan en hyggelig café, hvor man kan få en kaffe, eller hvad drikker du? Drikker alt. Du er meget nem. Jeg er meget nem. Altså, ikke nem. Jo, eller... det er du også lidt. Det ved du ikke. Okay, det er jo meget tarveligt sagt faktisk. Jeg trækker det tilbage. Café K er der en, der siger, skriver. Ved du, hvad det er? Nej. Okay, så prøver vi lige at søge. Café K. Trøjborg, men det er 1 kilometer væk. Det er meget langt væk. Er det Trøjborg? Det er helt oppe i den anden ende. Okay, men skal vi så bare lige gå lidt ud, hvor der er sådan en gågade, og så ser vi, om vi kommer forbi sådan noget espresso house eller et eller andet? Så gør. Jeg er frisk på det hele. Altså, da jeg skrev med Rasmus, så var han sådan, jeg er frisk på det hele. Ja, vi kan bare gøre det hele. Ja. Vi gør bare det hele. Jeg er ligeglad, vi gør bare det hele. Så skriver jeg, okay, skal vi så gøre det? Ja, jeg er frisk på det hele. Jamen, det... Det er fucking nice. Det er virkelig nice, at du bare sådan, ja. Jamen, sådan, jeg tænker, det er nok, det skal blive hyggeligt. Ja. Det vigtigste er ikke, hvad man laver. Det vigtigste er selskabet. Ja, det er virkelig rigtigt, Rasmus. Det er faktisk virkelig sjældent, at man hører sådan drenge tænke over det, føler jeg. Sådan sige sådan nogle ting højt. Ja, det kan jeg godt sige. Du har modtaget et niveau 3 hype-tog. Hype-tog? Jeg forstår det ikke. Okay, så hvis vi skal gå på Strøget, skal vi så ikke den vej? Jo, men jeg tror ikke, der er så mange Jo, vi kan godt gå den her vej. Caféer. Jeg skal lige smide det her delay spray halløj på papiret ud. Nå. Jeg skulle lige sige, at du godt nok glad for min gave, var. Nice. Tag lige chatten op. Okay. Café England Baggård. Café England Baggård. Okay, jeg prøver lige at søge. Vendel. Nej, Vendel tager sgu da ikke på café. Café England. Okay, den er 450 meter væk. Det er vel meget fint, eller hvad? Eller er det meget langt? Meget, meget fint. Men så ville vi da nok skulle gå lidt den anden vej. Nej, vi går da den rigtige vej, det siger lige. Jo, og så skal vi til vi venstre. også godt. Jamen, det kan vi godt. Altså, okay, skal vi så gøre det? Jo. Jeg tror bare, vi kunne gå derop og så til højre, men det... Skal vi så vende om? Nej, vi går den her vej. Okay, fint ikke. Det er ikke det handler om. Det er ikke så dybt. Okay, jeg spurgte jo også på min Snap, om der var nogen, der havde nogle spørgsmål til dig. Ja. Jeg var lige ved at tage på telefon. Så jeg tænker lige at se, hvad folk har svaret. Eller spurgt om.
Okay, vi skal ned til venstre lige om lidt. Spørgsmål, som er generelle, dem skal du også svare på. Alle de spørgsmål, du svarer på, som er generelle, dem svarer jeg også på. Altså hvis der er noget, der ikke er ind til Paradise. Men der er meget, altså sådan, snakker du stadig med mig? Ja. Okay, det gør du. Ja. Hvad var det sværeste, jeg skulle håndtere